En ting det er at undersøge mælkesyrebakterierne og løbeenzymet hver for sig. Men i osteproduktionen der finder man ud af, at der er rigtig mange faktorer, der skal spille sammen. Og man vil måske opdage, at enzymet og mælkesyrebakterien har ikke nødvendigvis samme optimum. Så man er nødt til at indgå en masse kompromis for at få osteproduktionen til at fungere. Osteproduktionen er egentlig på mange måder rimelig simpel, men den kan også være rigtig kompleks. Og nu skal I så i gang med at lave jeres egen osteproduktion. Og der vil I nok opdage, at det ikke altid at osten den opfører sig helt, som man regner med. Men det er vigtigt, at I ikke lader jer slå ud af det, og at I prøver så at gøre nogle overvejelser om, hvad det kan være, der er gået galt, og så prøver at ændre på nogle produktionsbetingelser, og så ser, om de påvirker processen, ligesom I havde regnet med. Nå, men nu skal vi til at i gang med at producere noget ost. Og først og fremmest, så skal vi selvfølgelig bruge noget mælk. Og I kan enten tage udgangspunkt i en uhomogeniseret sødmælk, eller I kan bruge noget skummemælk og noget fløde, og så blande det, så I får en fedtprocent, der ligger imellem de her 3,3 og 3,5%. Det hælder I så op i et bægerglas eller en anden beholder, som kan efterligne ostetanken. Det kan også sagtens være en gryde eller hvad I nu lige har. Mælken sætter I så på vandbad og varmer den op til 44 grader. Når mælken så er op ved de her 44 grader, så tilsætter man sin starterkultur. Og når man ikke ligesom vi har her på mejeriet, har en kultur liggende i sin fryser, så kan man vælge at bruge et naturligt surmælksprodukt. Det kan enten være A38 eller en yoghurt natural, hvor man har et højt indhold af de her mælkesyrebakterier, som vi har brug for at få mælken til at syrne. Efter man så har tilsat den her starterkultur til sin mælk, så måler man pH. Og efter det så er det vigtigt, at man sørger for at holde de her 44 grader, indtil pH-værdien den er faldet med ca. 0,5. Det viser, at de her bakterier de er kommet i gang og begyndt at arbejde i mælken. Så efter man har opnået det her fald i pH, så sænker man temperaturen til mellem 32 og 35 grader. Og herefter tilsætter man så sit løbeenzym. Efter løben den er tilsat, så skal I sørge for at få rørt rigtig godt rundt, så løben bliver fordelt i hele mælken. Og derefter er det meget vigtigt, at I lader den stå og ikke rører i den, mens den koagulerer. Efter 20-40 minutter, så skal der helst være blevet dannet et koagul, og at den flydende mælk er blevet til en fast ostemasse. Hvis den her proces den går betydeligt hurtigere end 20 minutter, så er det ikke så godt, fordi at så har proteinet ikke tid til at få dannet et fast netværk, som giver en ordentlig ost, og man kan risikere, at man får rigtig mange små ostepartikler. En mulig forklaring på, at det her det sker, det kan være, at man får tilsat for meget løbe, der gør, at koaguleringen sker for hurtigt. Mælken den er så koaguleret, og vi har fået dannet den her faste masse, så kan man kontrollere, om koalet det er fast nok, ved at lave sådan en test, hvor man ligesom først skærer lige ned i koalet, og så skærer man sådan ind fra siden og løfter i koalet, hvor man så skal kunne se, at der ligesom er noget gul valle, der begynder at trænge ud af osten. Vi så også ude i produktionen, at de lavede den her kontrol af koalet. Når så man er tilfreds med koalet, så skal koalet skæres ud i tern, og det gør man simpelthen ved at skære først lodret i sin beholder, hvor man prøver at få lavet nogle små, fine firkanter. Og det gør man ved først at skære den ene vej, og så bagefter så skærer man i den anden retning. Til sidst så kan man lige, hvis man holder kniven skævt og skærer ind fra siden, kan man sådan få skåret ud til tern. Efter cirka en halv time, hvor man jævnligt har rørt forsigtigt rundt i ostekornene, så hæver man temperaturen til 35-40 grader, hvor vallen har lettere ved at trænge ud af ostekornene, så man får dannet en mere fast koal. Ved den her temperatur, der lader man så igen osten stå i 20-30 minutter, hvor man også jævnligt rører rundt i ostekornene. Når så den her blanding af ostekorn og valle, den er færdig, så skal man have fjernet vallen, og det gør man ved at hælde ostekorn og valle igennem en si, så man ligesom får
få opkoncentreret det her ostemasse. Og ostemassen kommer man så over i en form. Og det kan godt være en form, man selv har lavet ud af en mælkekarton, eller man har taget en foliebakke. Der må man lige prøve at være lidt kreativ, fordi det eneste effekt, den her form har, det er, at det sidste valle, det skal kunne løbe væk fra osten. Når osten den så har stået til afdræning i cirka en halv time, så er den egentlig klar til at blive skåret ud i stænger og blive strukket, som vi så også ude i produktionen. Hvordan I vil efterligne den her strækningsproces, det må I selv afgøre. Men det vigtigste, det er, at I får varmet osten op i noget varmt vand, og at I så får givet osten en mekanisk behandling ved at ælte den og strække den med hænderne. Når så I har strukket osten, så former I den i den form, I nu ønsker, og så er osten faktisk færdig. Hvis I ønsker at salte osten, kan I eventuelt lægge den i en mættet saltlage, hvor osten så har mulighed for at optage noget af salten fra lagen. Så vil jeg sådan set bare sige held og lykke med jeres osteproduktion. Og hvis nu der er noget, der går skævt undervejs, så husk, at det kan man også lære noget af. Det kan godt være lidt svært at få det hele til at lykkes i sådan en osteproduktion, men det kan altså godt lade sig gøre.